Hej alle sammen. I dag vil jeg bare lige vise 2 eller 3 hverdagsforsyre, og lige nu der har jeg morgenhår, men jeg håber det går lige. Og I behøver ikke bruge det hele sammen som mig, det bestemmer I selv. Og ja, jeg har måske ikke så langt for, jeg er lige blevet flyttet. Jeg har haft dobbelt så langt hår, som jeg har lige nu. Men starter med at rydde jeres hår selvfølgelig. Og så imens jeg lige redder det, så kan jeg sige, jeg har lagt en video ind på cirka 2 minutter og 4 sekunder, hvor jeg viser, hvordan man laver sådan nogle her negle med forskellige mønstre. Men der er sket en fejl. Jeg har ikke lige fået det helt klippet sammen, så hvor mange synes det, men jeg laver en anden video. Jeg har skrevet ned i kommentarerne, at der er sket en fejl. Så. Men nu har jeg rigtig gjort den første frisyre, jeg vil lave, det er en høj hestehale. Kan I se? Jeg prøver lige, jeg henter lige min hjælper til min video, det er min storebror. Han skal lige se, om man kan se det. Okay, nu har jeg så lige gjort sådan, at lyset bliver lidt bedre, så I nok bedre kan se det. Og det skal lige sige, at jeg bruger min computer til at optage det her, så det er måske ikke så godt. Men den første ting, vi skal lave, det er en høj hestehale. Det kan man se. Og den laver jeg ved selvfølgelig at redde det om en hestehale bare. Og man kan også bare sætte det lidt på, hvis man er med. Men den måde, jeg laver en høj hestehale, det er simpelthen, tager den ligger op på en vask og skubber det længere op til. Og når jeg så har hestehalen der ved gamle, så redder jeg den her under siden, så det kommer til at være nogenlunde flat. Sådan. Og så sætter jeg min elastik i. Det ligner det her hale. Så det er så en høj hestehale, og så plejer jeg altid lige at redde spidsen, der er bare de piller. Og nu gør jeg det så ikke lige nu, fordi ja. Men nu i skole, der plejer jeg at have den her sorte elastik i, for at give det sådan lidt ekstra, så det ikke bare er en blå kedelig elastik. Den anden frisyre, vi skal lave, jeg kan egentlig ikke lige forklare, hvad den er, og det er heller ikke sikkert, at den holder så godt. Det er bare en, jeg har fundet på selv. Jeg har faktisk set en video, men jeg laver den på min egen måde. Men der skal vi have hestehalen bare en lille smule længere ned. Altså den skal sidde cirka midten af hovedet. Bare sådan der. Det er fint. Og det er heller ikke altid, det virker, men man skal bruge den hårnål. Og den plejer jeg at bruge 4 af. Jeg skal nok prøve at forklare, hvad det er. Men mine, de er sådan ekstra lange i forhold til normale hårnåle, så jeg ved ikke lige, om I kan bruge sådan normale korte. Men dem her bruger jeg. Det er simpelthen godt, det er, at vi bøjer hovedet. Måske lige herovre til lyset. Vi bøjer hovedet forover og lægger håret herop. Samler I det sådan der. Så sætter jeg jeres hårnål i. De her hårnål kan også godt drille lidt. I kan godt finde på et kryds. Men vi sætter jeres hårnål i. Jeg plejer at starte i højre side. Det er lige her. Vi sætter I og skubber dem godt hen. Selvom den strider ud der, så kan man bare
Og så behøver den ikke være op over hele håret, bare sådan ind i midten. Så tager jeg den anden, en mørehånd, så der I på venstre side. Og det er det her, de godt kan finde på med at kryds. Den sætter I, nu krydser den igen. Ja. Men selvom de krydser, så er de her altså de bedste hårnåle til at lave det her. Og den sætter I også bare ind midt i hestehalen, den her. Og skubber den godt over til den anden side. Så vi skal se, så der er advokaten oppe. Men så strikker der faktisk en hårnåle ud i begge sider. Og det der er ikke noget. Når jeg har sat dem i, skal I have alt håret til at sidde rigtigt. Det vil sige, at I tager jeres tredje hårnål. Og så skal I have hele hestehalen ind under hårnålen. Og så tager jeg den sidste hårnål. Og sætter i fra den anden side, så hestehalen ikke bevæger ud. Jeg kan ikke se det så godt. Når jeg har gjort det, så skulle det helt gerne så sommer ud. Hvis I kan se det. Så går jeg bare hestehalen tilbage. Så har jeg faktisk sådan her, som I kan se en stik. Og om bag. Og det er det, jeg mener med det kan sådan, at jeg stikker det ud til begge sider. Så kan man tage det og samle det. Så vi bruger en håndhul igen. Så samler I det sådan her. Og det sådan her. Så bukker I det ind under. Det kan godt være lidt svært, men jeg skal lige finde så mange teknik. Så får jeg det faktisk til sådan her. Så holder jeg lige på. Og den her frisyre, det er sådan noget, jeg sætter på det. Og så sætter jeg bare hånden i siden. Ikke op over min bare i. Under der i siden. Så I kan se det. Der er med siden. Og det gør jeg også til den anden side. Så jeg har den ud. Så har jeg en frisyre der, og den spiller så også med på. Og så har jeg en frisyre, der ser sådan her ud. Og hvis man skal spørge, så har jeg købt de her hårnåle til en 10'er nede i min egen dagligbrugs. I min by selvfølgelig. Men det var 3 frisyrer for i dag, og normalt så har jeg bare en høj hestehale. Altså den første frisyre. Så tager jeg bare alle hårnåle ud. Men det var mine 3 frisyrer for i dag. Og jeg håber, at I kan bruge dem. Eller i hvert fald prøve at se, om det holder i jeres hår. Nu har jeg så min hestehale her. Kan jeg sætte den her sorte ind i. Og skubbe den ned over den blå. Og så har jeg min højled for det. Og det bliver bare et ekstra vigtigt. Men jeg håber, I kunne bruge det, og nede i kommentarboksen der må I gerne skrive, hvad jeg kan lave i nogle af mine andre videoer. Men husk at like, kommentere og abonnere. Hej!